alle sammen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Jeg tror bare, jeg går rundt i min have og finder på et eller andet. Men ja, det er det. Wow, prøv lige at komme og se her. Er det softguns? Jeg håber ikke, der er skud i. Der er skud i. Oh my god! Hvad sker der? Er der en håndpistol? Der er et magasin. Så er der sådan en stor skud, jeg ved ikke. Øj, det er heldigt at finde det. Bare lige at finde den, var. Det var helt vildt heldigt, var. Sådan. Jeg er heldig, var. Det er lige præcis det, jeg ønskede. Ja. Jeg aner ikke, hvor det kommer fra. Oh my god. Nu kan jeg bare lege. Og alt muligt. Jeg kan ikke se nogen ord. Bare helt vildt cool, jeg har fået. Så jeg hører min mor faktisk siger, at det er okay. Det siger helt sikkert, det er bare helt okay. Se, hvor dejlige skyer i dag. Er det ikke flotte? Det synes jeg i hvert fald. Nå, men det var så den video. Så fandt vi ud af, hvad jeg skulle lave i den her video. Vi ses i næste video. Peace.